Marie, skal du også lige have? Lille skat. Den lækkerier her. Du må vente, du er færdig. Du er færdig. Skal du også? Du er så god, du er så god, du er så god. Der. Så skal jeg have lov til at kunne se for dine ører. Ja. Du har også fået lidt spidse negle. Du er så dygtig, skat. Du er simpelthen så dygtig. Ja, du er så dygtig. Pas på frynserne. Pas på frynserne. Pas lige på frynserne. Du er så dygtig. Du vil lige tage bagbenen her. Og se om der er noget der. Du er så fin. Hvor du var så dygtig.